Godmorgen alle sammen. Klokken den er 5:30 om morgenen på en mandag. Inden vi lige starter, så vil jeg gerne sige, at den trøje, jeg har på samt med Sander Styles, er droppet ind på antixclothing.dk. Det er mit nye tøjbrand. Jeg har stadig anti-simp, men det kommer til ligesom langsomt til at blive facet ud. Der er også en masse gode tilbud, hvis I går ind på antiximp.dk. Jeg håber, I også vil tjekke ud. Det bliver mega lækkert, det nye tøj her. Så hop ind og køb lidt. I dag, der skal jeg til LA igen. Sidste år, der var jeg afsted sammen med Call of Duty, hvilket jeg også er igen i år. De har det her Call of Duty Next Event, som er det her event, de laver i LA, hvor de kun inviterer tre fra hele Norden, så jeg skal afsted sammen med en anden nordmand og en anden svensker. Og så over møde en masse andre super fede creators og være til et mega fedt event. Jeg har fået pakket rigtig, rigtig meget den her gang. Har en kæmpe Call of Duty test der. Jeg har taget en ekstra bærbar med, jeg har taget en mini DJ pult med, jeg har taget igen mit setup med, hvor der er en XLR-mikrofon, der er kamera, der er alt det ekstra, man skal bruge til, når man skal streame. Det eneste, der ikke er, det er næsten en computer, men det har de derovre jo. Så der vælger jeg ligesom bare at bruge deres. Skud til Aalborg Lufthavn. Flyver derfra, mellemlander i København. Lad os komme afsted. Kaotisk morgen her. Mini story time. Jeg kom ud til Aalborg Lufthavn, og i det, jeg går op til skranken, viser mit pas, viser mit Esther visum. Det er fordi, man skal have sådan, sådan en godkendelse til at komme ind i landet. Så viser den det. Så er den bare ikke gyldig. Der står den gyldig indtil 2024, men fordi jeg har fået nyt pas sidste år, så er den altså ikke gyldig længere. Så jeg står og har en time til, vi skal bort. Og skal have nyt Esther visum. Og det tager op til 72 timer at få. Så skynder mig at ansøge om et nyt. Ham, der er ekspedienten, han er så venlig at så sige, at jeg godt må tjekke ind til København. Men bagagen kan sjovt nok ikke tjekkes videre til Los Angeles. I flyveren, så bliver den der Esther så godkendt, hvilket er lækkert, fordi så kan jeg komme afsted. Ellers vil jeg ikke kunne komme afsted. Lidt dumt, at jeg ikke har styr på det, men hvor fanden skulle jeg vide fra, at der var forskel på pasnummer, når man fik nyt pas og udløb det. Skud hen bagagen, skal ind igennem security igen, ind til gaten. Vi er her nu, alt er godt, vi kommer på flyet. Fuck, jeg vil skide i bukserne. Tænk lige, at jeg er så tæt på, at jeg skulle med alligevel åbenbart. Det var ikke engang, fordi jeg skulle have nyt pas sidste år, det var bare fordi, det var blevet krøllet, fordi jeg havde tørretumlet. Og så var der en eller anden dum vagt i Aalborg Lufthavn, der var sådan lidt, du kan nok ikke komme ind nogen steder med det her. Men det er sjovt nok, det er kun i Danmark, jeg har fået den besked. I alle andre lande er de været fucking ligeglade. Kommer man til USA med et smadret pas, men de tror bare, man har været i krig eller et eller andet, så kan de respektere det. Det er en krigsveteran som mig, der har tørretumlet sit pas. Så er det ud og finde chaufføren, ligesom sidste år. Så har vi privat chauff. Jeg tænker, hotellet er lige så fedt som sidste år. Men man krydser fingre. Sui! Sui! We arrived! Arrived right here in the center of the Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles, the city of angels. Yes, sir. Det er kraftigt, det er ikke helt nede i bunden af det. Jeg slipper den der fucking tunge kuffert med bag mig. Fremad, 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 fremad. Okay, huge! Kan du tjekke det her, mand? Hjulet hernede. Fucking discount kuffert, mand. Købte den, da jeg var i USA med EF dengang. Men okay, huge værelse det her. Fuck det, altså. Igen, som jeg så også sagde sidste år. Hvorfor har man ikke lige Carsten med her? Fuck et view det her. Det er 100. Jeg fik at vide, at jeg bare skulle op og sætte mine ting. Og så skal jeg nedenunder igen for at samle noget armbånd og noget goodie bag. Så lad os få gjort det. Alright, så vi har fået en masse fede ting her. Vi skal lige op og pakke dem ud. Men vi har sådan en streamer lounge her. Okay, what? Har de lavet originalmonsteren uden sukker? What the fuck? Jeg ved ikke, om det er lavet som noget specielt, men så har jeg flyttet til mig. Men fuck, det er nice. Lad os lige grab nogle snacks, og så gå op og unbox. Jeg har købt sådan et nyt stativ til min telefon, så man kan sætte den på gulvet og lave TikToks. Det smager bare batterisyre, mand. Det er fordi, jeg vil gerne godt lige lave unboxing til TikTok og Instagram også. Fordi så kan folk derhjemme også lige, eller folk derhjemme, men du ved, så kan man lige lave sådan en hurtig video, hvor man lige pakker ud, fordi folk kan godt lide unboxninger. Så I får bare lige sådan en akavet vinkel, hvor I ser det hele. Ved hvad, I ser sgu bare TikTok'en. Well, here we go again. Jeg er ikke nok den eneste med vloggenkamera her. Der er en anden, der snakker engelsk. Vi får Korean barbecue. Det begynder at være lidt småstærkt det mad her. Nu skal jeg virkelig bare knalde brikker og falde om i sengen. Det er et fedt værelse, ikke? Men fandme ikke særlig optimalt med gulvplads.
så jeg skal lige rydde hele sengen her. Nogle de siger så godt nok, at de har udsigt til Hollywood-skiltet. Det synes jeg er lidt stort. Jeg lover at synes på alt den der fucking aircon. Fuck den dag, mor. Jeg ved ikke, hvordan fanden man ændrer den. Så er der 68 Fahrenheit her. Er der 80 Fahrenheit, så er det, så er det sådan fint nok. Er der 100, så er det begyndt at være ret varmt. Og er der over det, så er du altså... Så er du på plade. Så skal også lige have nogle panodiler og lidt til halsen, for jeg kan godt mærke... Det er alt det der klimaskift, der er fucking ind op. Alright. Vi kommer ned til morgenmaden. Og det er lige nu bare noget, der er noget værd. Der er lidt lækker frugt og sådan noget der, og noget morgenmads burrito. Så lige tager en bagel og noget bacon og sådan noget. Jordbær til morgenmad, det skal meget bedre. Vi er ankommet til Disneyland nu. Vi ramte lækkerheden. Vi skal være her i de næste 6 timer. Få lidt af hvert, se lidt af hvert. Jeg sidder lige i transport med en masse gutter fra UK. Og der er bare blevet siddet og snakket Call of Duty og Warzone hele vejen. Så det er på en måde fedt, fordi der er ikke så mange, der deler den passion hjemme i Danmark. Så der bare været sådan en masse dedikerede nørder, YouTube-nørder og Twitch-nørder og sådan noget. Det er bare fedt. Texas food review. It looks juicy. No cap. So good. It tastes a bit like there's a bit of bacon in this. Maybe, yeah. Vi er basically ved at udforske hele parken lige nu, og vi skal til at have en is. Getting a sundae. I'm gonna get a sundae with chocolate chip. I'm gonna get a chocolate chip. It's gonna be dope. Alting er bare større i USA. Det er en 1 liter saftevand. It's good. It's like a more sour kiwi. Vi er tilbage på hotellet. Vi har fået sådan en custom jakke. Jeg tror, jeg bloggede med den i går, men jeg viste den, hvis det ikke. Vi får mulighed for at få sådan en jakke her, så vi så får lov til at sætte nogle patches på. Og det er fordi Call of Duty har 20 års jubilæum. Så vi har selv kunne vælge, hvordan vi vil designe jakken. Så jeg har smidt sådan et Black Ops logo her på, fordi det er Black Ops 1. Jeg ved ikke, om jeg har nogen speciel historie med det, men jeg kunne spille rigtig meget zombies i det. Fordi jeg har købt MV3 og Black Ops 1. Og så er Black Ops 2 logo foran, for det synes jeg passer godt der, fordi Black Ops 2 det der hen i min historie er. Og så Modern Warfare bagpå. Samt et lille Warzone logo her også. Fordi Warzone også ligesom kickstartede min Call of Duty karriere sådan rigtigt på dansk, fordi indtil da var Call of Duty ikke sådan det mest populære i verden i Danmark. Jeg skulle have været til middag i aften, men jeg kan godt mærke, at jeg er sådan helt sløv i betrækket, og den der is der vi fik i Disneyland, den er også helt. Så nu går jeg ned og køber en rigtig amerikansk snack aften, så det hedder et eller andet sjovt i 7-Eleven, og så en pose Cheetos, fordi de smager fucking godt. Hvor der er også over for ham der. Hold op. Please use other door. Jeg er helt seriøst lige kommet af med fucking $20 for nogle Reese's, en omgang Flaming Hot Cheetos, og så tre Primes. Jeg sidder nok og tænker, Jax, hvorfor fanden har du købt Prime? Det kan man da få det hjemme i Danmark. Ja, men jeg har købt Prime Energy. Wowzers. Og dem skal lige lave en lille taste test på og se, om de kan noget. Sidste gang jeg var i USA, der lavede vi Chase Prime. Fordi det kan man kun få derovre, herovre, på det tidspunkt. Man kan også få det i England, men det havde de ikke på lær nogen steder. Jeg har det overalt i USA, fordi Logan Paul han er en fucking taber. Han har fucking lavet de der kryptoskamer og sådan noget der. God creator. Kæmpe skamer. Så hvis ikke støtte Prime, synes jeg ikke. Kasajan er nice. Logan er ikke så nice. Lige købt tre af dem, så de skal prøves. Må se, hvad der Oha, jeg har været på den helt gode indkøb i USA. Det var den TikTok. Nu skal jeg have nogle Cheetos, og så skal jeg se her. Endnu en dag, endnu en omgang hyggen. Jeg har fået den her jakke på. Tasken, den er klar med alt udstyret. Vi skal til noget teknik, Cecil Hassel nu. Ude i den store bygning, se hvad der sker. Og vi har fået ved, at der er noget rød løber. Så vi skal se rigtig seje ud. Altså, vi er en masse gamer, så jeg tror næsten et par shorts og så en eller anden fed trøje. Man skal selvfølgelig også lige plukke merchet, hvis man er så heldig at blive udtaget til en stream. Så det kan være, der kommer et eller andet akavet klip af mig, hvor jeg snakker engelsk. I've been playing a lot of Call of Duty the last many years, and this jacket represents my Call of Duty journey. Yeah, that is huge. Vi er lige ved siden af den der bro for GTA. Den der bygning, der er i baggrunden, der er ved at blive bygget. Jeg føler også, den er ved at blive bygget i GTA, og det har den gjort de sidste 10 år. Vi får at vide, at vi må ikke poste derinde fra i dag, men I får lov til at se det i bloggen her selvfølgelig, fordi den kommer ud efter. Jeg tror, de har gjort meget mere ud af det i år, end de havde sidste år. Der er også langt flere creators og sådan noget. Jeg tror, vi var sådan noget 100-150 sidste år. Nu er vi sådan noget 250. Og vi blev transporteret i sådan nogle kæmpe busser. Det var sådan nogle små shovels sidste år. Så
bigger than better than before. Fucking sejt. Det er nok noget af det mest gennemført, jeg nogensinde har været til det her. Nok også det mest gennemførte gaming event, jeg nogensinde har været. Activision har bare mange penge, og det er bare fedt. Vi har basically lige set annonceringen af Warzone 2. Det er sådan, den opgraderede. Det er jo stadig den samme Warzone, bare en update. Men fuck, hvor er det vildt. Jeg glæder mig så meget til i morgen. Det er vildt, at Warzone 1, de bare har lavet opdateret godt. Altså alt det gode for det gamle Warzone har de bare tilføjet. Okay. Altså basically, jeg får ikke lov til at bruge alt mit udstyr, jeg har taget med, selvom jeg har taget sådan 20 kilo task med. Vi skal bruge til nogle HyperX ting, fordi de har jo sat 250 PC'er op, og de skal alle sammen fungere en, siger de. Hvilket er fint nok mening, men jeg ved bare, at den der fucking HyperX-mikrofon bare kommer til at lyde som fucking lort i morgen. Fordi de nok ikke har sat os særlig godt op. De tilføjede bare lige to filter i OBS, så det var det. Det er lidt øvrigt, det kan godt mærke, at det dræbte mit mood lidt, for de sidste år der var det ikke noget problem, og der kørte min stream bare eksemplarisk. Og nu skal det køre med det her Elgato webcam og den her Core-mikrofon her. Så for satan. Nu skal jeg de næste par timer sidde her og game og streame og have det godt, som guttersne derhjemme. Jeg er den eneste dansker, der får lov til det her, så det er en vild, vild oplevelse. Men lidt et skop setup. But I'll take it. Alright, vi er tilbage på hotellet. Jeg får lov til at prøve en ny Call of Duty i dag. Jeg er ikke for at være mega negativ i den vlog her. Jeg føler lidt, at jeg har været mega negativ, det håber jeg ikke. Men jeg har været sådan lidt halvsyg, og så er det bare ikke sjovt. Især fordi man får lidt dårlig samvittighed, fordi nu er man herovre, og man skal være energisk, og man skal have lyst til alt muligt, man skal have energi, og det har jeg bare ikke noget rigtigt, for at være ærlig. Og det er fucking nederen. Det ved jeg ikke, om I selv kender, at man bare har sådan nogle dage, hvor man bare... Det er jo ikke fordi, man mentalt har en nederen tur, det er jo fordi, man sådan lidt sløj, du ved. Men så fordi, man føler, der er sådan... Altså, jeg skulle lave en god vlog til jer. Jeg skulle også være underholdende på stream i dag, og jeg var nødt til at stoppe stream en time før, fordi altså, der var sygt koldt ind i den der hal der. Altså, folk brokkede sig helt vildt over, hvor koldt det var, fordi det er sådan, så forestiller du så at spille udenfor i 14 grader eller sådan noget. Men nej, spillet. For at opsummere, det er basically MW2, som de har lavet en smule bedre ved at optimere nogle ting, og ved at lave movement bedre, ved at tilføje nye våben og gode maps og sådan noget der. Men at det skal koste 70 euro, 600 kroner, synes jeg ikke helt kan retfærdiggøres. I forhold til, at det ikke er nogen... ikke noget nyt spil. Det svarer lidt til, at man laver en FIFA. Jeg synes bare ikke, prisen skulle være så høj så. Man kan så sige, at det er jo ikke fordi, det er nødvendigt at købe det. Du kan også bare spille Warzone, og det er jo gratis. Og Warzone var jo også rigtig fedt. Nu fik jeg ikke lige spillet det så meget, fordi at, jeg synes ikke, der var sådan, det var ikke så fedt at sidde solo queue med tre random, hvis man ikke anede, hvem var. Jeg glæder mig til at spille det, når det udkommer derhjemme og så videre. Der er jeg sikker på, at det nok skal blive en succes, og jeg tror rigtig meget, at det kommer til at blive en succes. Fordi at de har virkelig gjort rigtig meget rigtigt i det spil her. Det siger jeg selvfølgelig ikke kun, fordi de sendte mig afsted. Sidste år var noget fucking lort, fordi at Warzone 2 var så ringe til at starte med sammenlignet med Warzone 1. Så det ser jeg rigtig meget frem til. Jeg ved ikke, hvor mange af der spiller Call of Duty, men jeg synes i hvert fald, når Warzone 2 bliver opdateret med den her version, vi har spillet i dag, så skal I tage og prøve det, fordi det bliver rigtig godt. Det kan jeg godt fortælle jer. Men jeg håber, at du nåede videoen. Jeg håber, at I også synes, det har været fedt at følge med på den tur her, selvom jeg har følt, at jeg har været lidt dårlig til at vlogge. I don't know. Jeg skal bruge mit andet vloggingkamera, tror jeg, fordi jeg er så lidt dårlig til at få det her op i lommen, fordi det fylder ret meget. Men det sagt, kan vi lige se med.